Jeg hedder Sofie, og jeg har lavet den her synopsis sammen med Anne-Sophie, som jeg gerne vil præsentere nu. Og vi stillede os selv problemformulering. Hvordan har Danmark forholdt sig til truslerne fra IS og tilstanden i Mellemøsten, og hvilken indflydelse har den på Danmarks forhold til USA? Og underspørgsmålet, som vi besvarer den her problemformulering, er: hvor stor magt besidder IS i Mellemøsten? Hvordan forholder de danske politiske partier sig til truslen fra IS og tilstanden i Mellemøsten? Og hvordan er det udtryk for den danske udenrigspolitik? Sidst, hvad betyder den danske kurs for forhold til USA? Og min konklusion til problemformuleringen er, at vi kan konkludere, at den kritiske situation i Mellemøsten har ført til, at der er kommet flertal i Folketinget til at indføre, eller til at Danmark skal gå ind i Syrien med militære styrker. Og det er et klart billede på den politiske og den udenrigspolitiske retning og drejning, den danske udenrigspolitik har taget de seneste par år. Og det er helt klart grundlag til diskussioner om hvad der er rigtigt og hvad der er forkert at gøre i den sammenhæng, og hvordan Danmark skal agere. Og USA, som selv er ret tilbageholdende i den her krig, ønskede, at Danmark skulle gå ind i krigen militært, og det har Danmark så valgt at gøre nu. Og det kan man så diskutere, hvad det vil medføre. Men en ting, det nok vil have betydning for, det er Danmarks forhold til USA, som nok vil blive forbedret yderligere. Og vi nok vil kunne få gavn af det her senere, at vi har hjulpet USA på den her måde. Yes. Og så vil jeg så besvare det andet underspørgsmål, som jeg stillede mig. Hvordan forholder danske politiske partier sig til truslen for IS og tilstanden i Mellemøsten? Og hvordan er dette udtryk for den danske udenrigspolitik? Og efter en lang og intens debat kom der så flertal i Folketinget til at sende danske styrker til Syrien og Irak. Og det var Socialdemokraterne, Radikale Venstre, Liberal Alliance og Dansk Folkeparti, der stemte for dette i Folketinget. Og man kan sige, at de her partier har i virkeligheden en realistisk tilgang til udenrigspolitik, hvor man kan sige, at de også går ind for hård aktivisme, som militært indgreb i Syrien er. Altså de her partier, der er her. En bekæmpelse af IS ses helt klart som noget, der er en vigtig del af den danske sikkerhedspolitik. Og det er også derfor, man ønsker at bekæmpe IS, så der ikke kommer yderligere terror senere osv. Og yderligere trusler mod Danmark. Dog har man så sagt, at man ønsker at forhindre lokale konflikter i første omgang. Et sikkerhedspolitisk spørgsmål, som det her er, det skal igennem en lang beslutningsproces for at blive vedtaget og gå igennem. Og det ser man her, hvor man blandt andet, altså der er så mange ting, man skal tage højde for at tage hensyn til, historiske erfaringer osv. Beslutningen om en militær indsats og at gå ind i Syrien er ikke særlig typisk småstat. Det er ikke særlig småstatagtigt, og man kan sige, at Danmark ved det her træk bevæger sig lidt væk fra at være småstat og være en neutral småstat, men i virkeligheden gå hen for at være lidt mere aktiv småstat, som ønsker i virkeligheden at sætte præg på verden, vi lever i, og ikke bare tilpasse omgivelserne. Og det er en den grad præget af hård aktivisme i form af hård magt, end vi tidligere har set i Danmark. Og ud fra adoptionsmodellen kan man egentlig se, som vi ser her, så kan man se, at Danmark går væk fra den tilpasningspolitik, hvor der er få krav indenfra og mange krav udefra, og mod en balancepolitik, hvor der er lidt mere balance til, når der er både krav udefra og indenfra. Så har vi fundet et selvvalgt bilag, hvor der er en ekspert, der udtaler, at gå i krig er blevet noget helt naturligt dansk. Der stilles ikke længere i så høj grad spørgsmålstegn til, hvorvidt Danmark er en krigsførende nation. Det er altså blevet mere naturligt, og det er blevet en ting, at Danmark bruger hård aktivisme, og en naturlig del af udenrigspolitikken. Og partiernes holdning til det her i høj grad præget af deres holdning til hård og blød aktivisme, hvor for eksempel
Enhedslistens udenrigsordfører Nikolaj Villumsen udtaler, at en dag, hvor Danmark igen er på vej ind i et forfærdeligt krig, der kan destabilisere Irak og Syrien igen. Og han har en lidt mere, man kan sige, en lidt mere idealistisk holdning til det her, og mener, at man ikke skal bruge hård aktivisme. Og det er altså Enhedslisten, vi har helt herovre. Ja, og det er altså de partier, som ikke var, altså mindst for det her forslag, det er dem, der er mest til venstre på figuren, som vi ser her. De her partier. De her. Ja. Og man kan så diskutere, om det så er i virkeligheden det rigtige, at man går ind med hård aktivisme, eller om det er noget andet, der skal til. For som Pila 6 udtaler, så står der, at det er krig, der efterhånden har stået på i næsten 15 år, uden at problemet på nogen måde synes løst. Snart tværtimod, selvom tusindvis af top- og mellemledere samt tusindvis af lavere rangerede islamister fra især Taliban og Islamisk Stat er blevet dræbt de seneste år, dukker bevægelsen straks op igen, så snart der opstår magttomrum et nyt sted på verdenskortet. Og de mener altså her, at der burde opbygges politiske institutioner og politi og uddannelsessystemer og skattevæsen, i stedet for at bruge den her hårde aktivisme, og nemlig gå ind for noget blød magt og ressourcemagt, i stedet for at gå ind og bombe videre, som man har gjort de sidste 15 år. Så det er altså lidt en anden perspektiv på sagen, men der er altså kommet flertal i Folketinget, og det er altså hård aktivisme og et lidt mere realistisk syn, der er kommet igennem, hvor at lidt mere idealistisk tilgang vil være, at man skal bruge flere NGO'er og multinationale virksomheder, skal jo banen for at løse konflikterne. Yes, så går vi videre til det næste spørgsmål, som er, hvad betyder den danske kurs for forholdet til USA? Og her står der i bilag 7, at en stor offensiv mod Islamisk Stats højborg i Syrien er lige nu undervejs med kurdiske albaniske grupper SDF i spidsen og støtte fra USA. Og USA mener selv, at deres rolle i Mellemøsten er at rådgive og assistere styrkerne dernede. Altså ikke de amerikanske styrker, fordi de mener jo, at de ikke er på jorden, men bilag 7 fortæller de altså om, at der er 300 amerikanske soldater i Syrien omkring, det er hvad de ved. Men her siger den amerikanske forsvarsminister altså, at amerikanerne ikke deltager direkte i kampen mod Islamisk Stat. Og de ønsker altså ikke at være frontlinjen, det kan man i hvert fald sige. Og i den her konflikt tager USA mindre ansvar, end de normalt vil gøre. Og det kan man se i sammenhæng med bilag 3 her, hvor at deres change fra 2006 til 2015, altså militære udgifter, er gået ned med 3,9%, hvilket er ret meget i forhold til, det er en meget stor supermagt og meget dominerende, som vi også skal se på det her tal her. Men hvis man ser det i forhold til adoptionsmodellen, som vi ser her, så er Danmark, eller USA, gået lidt væk fra den her dominanspolitik, hvor det kun er dem, der dominerer, og der kun er dem, der er ikke så mange krav udefra, men mange krav indenfra, mod en balancepolitik, hvor der er flere krav udefra og mange krav indenfra også. Og de er blevet lidt mere forsigtige, hvad de går ind i, og det her eksempel med Syrien, og det er måske også fordi, at USA har manglende interesser, hvor Rusland har interesser i forhold til naturressourcer. Plus at der er kommet flere krav udefra til USA, som også hænger sammen med, at Rusland og Kina er blevet meget store, og vi virkelig er gået fra et unipolært system til et mere multipolært system, hvor der er flere, der dominerer, og ikke kun USA. Altså vi er gået væk fra den her USA's dominanspolitik, kan man argumentere for. Men USA har ellers grundlaget for at føre en meget stærk udenrigspolitik efter, ifølge de her krav i hvert fald, eller ja, det her grundlag med de her mange kæmpe areal, mange højt befolkningstal og meget handel, våben, diplomati, trusler, økonomiske sanktioner. Altså de har alt, hvad de skal bruge. De har et stort grundlag for at yde en stor magt. Ja. Og man kan sige, at udviklingen i USA går samme retning som Danmark, hvor at Danmark bevæger sig mod balancepolitik, ligesom USA gør. Man kan dog diskutere om Danmarks, at de går ind i Syrien er på egne interesser, fordi at det er USA, der har spurgt Danmark, om de ønsker at gå ind i Syrien, hvor Danmark så har sagt ja til det. Og det er jo lidt som også det aktivt at lægge sig op i USA og gøre, hvad de siger. Men på den anden side, og så tilpasse os efter det, men på den anden side er det jo lidt, ønsker vi jo præge verden på vores egen måde. Men at Danmark bakker op om USA, gør jo også, at vi kan få gavn af dem på en anden måde. Vi går ind i en alliance,
Og vi ønsker at præge verden, og vi ønsker at være en del af USA's alliance, og det skaber også en øget sikkerhed, som kan være gunstig på den lange bane. Og et endnu eksempel på, at USA, eller Danmark bakker op om USA, det er det her, vi så her med Trump i april, hvor han yderligere er gået ind i Syrien, og det har Danmark igen bakket op om. Og det kan altså være gunstigt for den lange bane for Danmark, hvor man skaber en alliance med USA. Tak for at I lyttede med.